lort, for at sige det, for at sige det godt. Det er pileret. I stedet for, vi må ikke bruge kunstgødning her. Det bruger vi jo kunstgødning i almindelige plantager. Men det virker jo på samme måde, ikke? Det bliver lagt ud med gødningsspray på samme måde. Men det er det, vi bruger her, og så vil I se, at vi kommer hen. Så nu udlægger vi 240 tons kompost om året i den plantage her også. Oveni. Det er den måde, vi gøder på her, ikke? Fordi det er økologisk. Så udsætter vi i pærerne over på den anden side økologisk, ja, der udsætter vi 2.500 rovmidler. Og fra på mandag skal vi opsætte 5.000 feromonstrips her. Det var lidt ligesom jeg viste med fælderne. Det ligner sådan en pivrenser, men det indeholder aktive feromonstoffer fra 5 forskellige viklerarter. Dem sætter vi op hele vejen rundt her, plus i felter herinde, og 5.000 her. Og det gør, at hannerne de bliver så forvirret, når de kommer ind, og de flyver hen til den der stat for, så at hunderne ikke skulle blive befrugtet. Så de æg, de ligger, de er sterile, så der ikke kommer larver. Det blev godkendt den 20. april i år i Danmark. Vi har kæmpet for det i 5 år. Det har været tilladt i 5 år i resten af Europa økologisk. Og vi har kæmpet og sagt, at vi har ikke noget, vi kunne bruge andet fuglene. Men det lykkedes i år faktisk. Fordi at der var noget, der økologisk landsforbund.